Jeg står her på den polsk-ukrainske grænse. Krigen har varet i nu knap 3 uger med cirka 3 millioner fordrevne. 2 millioner fordrevne flygtninge har krydset grænsen ind til Polen, blandt andet her, hvor jeg står. Jeg vil bare lige kort forklare, hvad det så er, der sker. En ting, som der sker, det er det, I kan se bag mig her, det er, at der er en modtagelse af frivillige lokale organisationer, der har mad og tæpper og førstehjælp og alt muligt andet. Den officielle del af det, det er jo de polske myndigheder, der registrerer de ukrainske flygtninge, som kommer ind her, giver dem en midlertidig opholdstilladelse, og så guider dem herover i virkeligheden. Og jeg kan se heroppe for enden af vejen, at der er nogle busser, som så tager de ukrainske flygtninge videre til der, hvor de skal sove de næste par nætter. Mens de er der sker der så en videre proces, yderligere registreringer, man finder ud af,